Det er nok ikke nogen hemmelighed, at i matematik, der arbejder vi med tal. Men hvad er det egentlig, de reelle tal er for noget? Og hvad er de rationale tal for noget? Og hvorfor er det egentlig, vi overhovedet har brug for de her forskellige talbegreber? Det håber jeg på, at jeg kan give et lille svar på i den her video. Så de første tal, vi finder ud af, at vi har brug for, det er de naturlige tal. Og dem vil jeg prøve at illustrere ved at sætte dem ind i sådan en lille mængde. De naturlige tal, dem symboliserer vi med sådan en N her. Og det er alle de tal, vi kan tælle til. 1, 2, 3. Og det er jo nødvendigt, hvis jeg for eksempel skal tælle de her muslinger. Hvor mange muslinger er der? 1, 2, 3, 4 og så videre og så videre. Så til det, der har vi brug for de naturlige tal. Men vi kommer faktisk hurtigt i problemer. Fordi, hvordan vil jeg nu beskrive, hvis der slet ikke er nogen muslinger? Og hvad nu, hvis jeg skal bruge sådan to her? Hvis nu jeg går ud og bruger 10 kroner på mit ene dankort, og der kun står 7 kroner på kontoen, så har jeg jo et problem, fordi at det kan jeg ikke rigtig tælle til med de naturlige tal. Så vi bliver nødt til at udvide vores talbegreb, og det gør jeg ved at tilføje nogle tal til dem, vi kender allerede i forvejen. Dem kalder vi de hele tal, og dem betegner vi med sådan et sæt her. Og til de hele tal, der hører tallet 0, så der kan jeg altså beskrive, hvis jeg ikke har nogen muslinger, der hører minus 1, minus 2, minus 3, og så videre. Men jeg kommer faktisk også hurtigt i problemer med de hele tal. Fordi hvad nu, hvis jeg har sådan en her, og jeg gerne vil dele den med en kammerat, eller med to kammerater, jamen det kan jo være, at vi så skal have sådan et stykke her hver. Det er jo 2/6 eller 1/3. Det er ikke en del af de hele tal. Så det vil sige, at hvis jeg skal dele en pizza, så kan jeg ikke gøre det ved brug af de hele tal. Vi bliver nødt til at indføre de rationale tal. Og de rationale tal indeholder altså også de hele tal og de naturlige tal. Vi skriver det med sådan en Q her. Og med de rationale tal, der tilføjer vi alle brøker. Så det kunne være en halv, det kunne være en tredjedel, eller 2/6, som vi havde med at gøre her. Det kunne også være en negativ tal, det kunne være minus en halv. Det behøver heller ikke at være stambrøkker, vi kunne have 3/5. Vi kan også have decimalbrøkker, så vi kan have et tal som 0,1234. Og vi kan også have sådan nogle periodiske, som for eksempel 0,333, hvor det fortsætter ud i en uendelighed. For det er jo faktisk det samme som en tredjedel. Så når vi nu har udvidet vores talbegreb med de rationale tal, så kan vi mange flere ting. Så kan vi dele pizzaer blandt andet. Men vi kommer igen hurtigt i problemer. Fordi hvad nu, hvis jeg gerne vil regne omkredsen ud af sådan en her? Omkredsen af en cirkel, den er jo givet ved 2 pi gange radius. Og det kan jo være, at vi kender diameteren på vores tallerken her. Og hvis diameteren den er 1, ja, det er jo 2 gange radius. Så diameteren den er 2 gange radius. Og den er lige med 1 her. Jamen, hvordan udregner vi så omkredsen? Det gjorde vi ved at sige, at omkredsen den var 2 gange pi gange radius. Og 2 radius, det var jo 1. Så i virkeligheden står der bare 1 gange pi, eller pi tilbage. Så omkredsen af sådan en cirkel her, den er jo faktisk lige med pi. Og pi er ikke et tal, vi kan skrive som en brøk. Så det vil sige, at vi får brug for nogle flere tal. Det er ikke nok med de rationale tal. En andet eksempel, det er, hvis nu jeg gerne vil udregne længden af diagonalen af sådan en kvadrat her. Jamen, i et kvadrat, der er alle siderne lige lange. Og hvis nu vi forestiller os, at sidelængden var 1 på det her kvadrat, hvad er så diagonalen? Jamen det kan vi udregne ved hjælp af Pythagoras. Vi kunne kalde Pythagoras frem her fra hukommelsen. Så a i anden plus b i anden, det giver c i anden. Og her der er det jo altså de to korte sider, kateterne i en trekant, det er den og den. Og de er begge to 1. Så i virkeligheden så står der her 1 i anden plus 1 i anden. Og det skal altså give vores diagonal.
i anden. En i anden, det er en. Og plus sig selv, så giver det 2. Så i virkeligheden så har vi, at 2, det er lige med vores diagonal i anden. Så med andre ord, så bliver diagonalen lige med kvadratroden af 2. Og kvadratroden af 2, det kan heller ikke skrives som en brøk. Så det er også et irrationalt tal. Så det vil sige, at for at vi kan udregne diagonalen i et kvadrat, så får vi brug for nogle flere tal. Så vi udvider vores talbegreb her til også at omfatte de fleste kvadratrødder. Kvadratrod af 2, kvadratrod af 3 osv. Der er nogle kvadratrødder, som faktisk bor inde i de naturlige tal, og det kunne være sådan en som kvadratrod af 4, fordi det giver jo 2. Men altså, der er nogle tal her, som vi er nødt til at have med. Også tallet pi. Der er også et tal som tallet e, vi er nødt til at tage med for at kunne beregne omkredsen af en cirkel og for at kunne beregne diagonalen af et kvadrat. Men faktisk ikke nok med det. Vi kan godt komme i problemer, fordi hvad nu hvis vi gerne vil løse en ligning af den her form? Der lærer vi jo normalt, at sådan en ligning den ikke har nogen løsninger. Og det har den heller ikke inde i de reelle tal. For vi kan ikke finde et tal, der gange med sig selv giver noget negativt. Men hvis nu vi insisterer på, at vi gerne vil kunne løse en ligning af den her type, jamen så kunne man jo indføre et tal, som har den egenskab, at tallet i anden giver minus 1. Og det tal, det plejer man at kalde i. Og det er simpelthen defineret sådan, så at i i anden giver minus 1. Så det vil sige, at løsningen til den her ligning her, det er jo altså så, at x bliver lig med plus eller minus i. Og den slags tal kalder man de for de komplekse tal, og dem kan vi udvide vores talbegreb med igen her. Komplekse tal, dem skriver vi som et stort C, og det indeholder altså det her tal, der hedder i, og man kan også skrive nogle tal, der for eksempel hedder 2i plus 5, så det består af en kompleks del og en real del. Så dem har vi brug for, hvis vi skal løse ligninger af den type her. Så det var lidt om forskellige mængder af tal. Jeg håber, at I blev lidt mere klar over, hvad det er, man bruger dem til.